sammen, David. Hvad laver du her? Og hvad end du har gang i, så skal jeg nok sætte en stopper for det. Ja, nemlig. Jeg forudbestilte det på ærlig vis. Jeg vil vædde på, at du ikke engang er for spillets skyld. Nej, du hader teknik, halløj. Den fyr kan ikke engang finde ud af at gå på nettet, og så skal vi tro på, at han har forudbestilt noget. En vorte kan fjernes på flere måder. Klamt. Jeg bestilte det per mail. E-mail? Nej, snegle-mail. Jeg læste om den her vederstyggelighed i avisen over et herligt morgenmåltid bestående af okser og grisebøffer. Jeg læser ikke et ord. Det er sommerferie. Du er jo allerede i gang med at fortælle. Hvorfor siger du det ikke bare højt? I snottede rollinger ødelægger min æstetik. Ud med jer! Hvor kom jeg til? Jeg klippede kuponen ud og fløj mod postkontoret i mit luftskib og bestilte spillet gennem Pony Express. Og hvorfor helt præcis bestiller du et spil, som du aldrig kommer til at spille? Jeg vil bruge jeres lille spil til at gøre en ende på den afskyelige teknologi. Forstår I? Jeg forestiller mig en lysere fremtid, hvor sandheder er bekvemme. Ja. Computer er dumme. Damp er godt, det ved vi. Børn nu til dags har ingen koncentrationsevne. I min tid kunne et barn underholde sig i uvis med et fabriksjob. Kom nu til sagen! Ja, da I nu alligevel ikke kan stoppe mig, så kan I lige så godt høre om min geniale påfå. Det hele afhænger af denne her fyr. Cyberslammeren! Hvor våger dine indtørrede gamle hænder at tilsmudse hans ære? Næppe. Faktisk er nutidens teknologi svagere end gårdsdagens opfindelse. Nemlig en kæmpe magnet. Et par magnetiske ændringer vil gøre denne robot til en dataudslættende antiteknisk figur. Jeg vidste. Du er her kun for at lave ballade. Du skal ikke ødelægge det spil, jeg har ventet så længe på og arbejdet så hårdt for. Arbejdet? Du mener din lille genvej udenom køen? Medmindre du fortæller mig, at det latterlige ur er dit armbånd. Og vagter! De her to små slyngler har sprunget over i køen! Fej! Ikke noget armbånd, jeg står med. Fej! Kom nu, luk mig ind igen! I kommer til at føle virkelig dumme om cirka 5 minutter, når Dam David gennemfører sin onde plan! Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.